Velkommen til endnu et tema her, hvor vi tager fokus på PPV-kilder. Det er sådan, at vi er nået til det tredje tema i rækken, og vi har fokus på PPV-kilder, hvor vi kan få det fra. Og dagens dagsorden den ser således ud. Efter en kort præsentation af vores indlægsholdere, så sætter vi lidt fokus på, hvorfor PPV er vigtigt. Lidt om koens proteinomsætning. Så kommer vi ind på nogle af de ting, som kan give noget PPV til vores foderplaner. Noget urea, noget optigen og så den hjemmeaflede del. Og så igen afslutter vi med en spørgerunde og kort oplæg til næste seminar. Men lad os springe ud i det. Den her gang der får I også glæden af at høre på Dorte Bossen, vores fagkonsulent på Kvæg. Og Janni, som er kvægfaglig ansvarlig i Vitofos, og så undertegnet, som er udviklingschef også i Husby Ekspertise på Kvæg. Yes. Hvorfor skal vi egentlig kigge på det her PPV? Jamen altså, hvad er det egentlig PPV står for? PPV det står for proteinbalancen i vommen, og der er det her især balance, vi også skal hæfte os ved. Det er sådan, at de væsentligste faktorer i det her proteinvurderingssystem, som vi kører med i Skandinavien, som jo er Nordfor, der er den her proteinbalance og så den her AT, aminosyre absorberet i tarmen. Det er to rigtig vigtige parametre. PPV det angiver den her balance i vommen, der skal være mellem kvælstof og energi, for at den mikrobielle syntese og omsætning, både af de ting, vi putter ned i vommen, altså de fordøjelige cellevæg, vi putter i vommen, men også den proteinforsyning, der så kommer ud af den her omsætning, at den skal fungere optimalt, så skal den her balance være i orden. Hvis vi kigger på kvælstofdelen, så den her kvælstof, den kan dels komme fra protein, men kan også komme fra nogle af de nedbrydningsdele, der er ved proteinet, altså som faktisk, vi kan sige, det kaldes kvælstof, nitrogen, eller endelig sådan lidt det samme ord, lidt det samme for det samme. Men alt det, der ligesom kan køre med i den pulje af tilgængeligt kvælstof, om, uanset hvad oprindelse det er, det indgår i den her PPV-kilde, eller den her PPV-ligning. Derudover så skal der være noget energi. Og energi, det er altså de kulhydrater, vi hælder derned i form af sukker og stivelse og NDF, fordøjelige cellevægge, der så bliver nedbrudt og forgæret i koens vom. Så det er altså balancen imellem de her ting, som skal være i orden, og der er det jo så med fokus på PPV. Altså, hvorfor kigger vi så meget på PPV? For man kunne sige, at man kunne bare hælde rigeligt derned. En positiv PPV, det vil sige fra 0 til 10 cirka, men helst, man skal sørge for at være positiv hele tiden, men man skal være positiv, mens at PPV er positiv i vommen. Der vil mikroorganismernes forsyning med kvælstof være tilstrækkelig til, at de arbejder helt optimalt. Også i forhold til den energi, der er. Hvis vi har en negativ proteinbalance, så betyder det, at mikroorganismerne mangler kvælstof, og derfor vil den mikrobielle syntese, proteinsyntese og proteinomsætning, den vil falde i vommen. Og det vil sige, at vi har en vom, som ikke fungerer helt optimalt. Hvis man har en rigtig høj positiv PPV, så vil der være et stort overskud af kvælstof i vommen. Man kan sige, at i og for sig vil gøre det noget, fordi så er der bare lidt for meget. Men man kan sige, at for det første er det jo spild. Og for det andet, så vil det så indgå i recirkuleringen af kvælstof, og det kommer vi lidt ind på senere. Men der er altså også en del spild i den recirkulering, så vi får ikke den fulde udnyttelse af alt det kvælstof, der bliver recirkuleret. Men vi kommer lidt mere ind på det senere. Hvorfor vil vi så gerne have, at de her mikrober de fungerer helt optimalt, og altså har det her kvælstof tilgængeligt? Det vil vi, fordi at når vi kigger på, hvad koen egentlig lever af, så er en rigtig stor andel, cirka 60%, og det kommer selvfølgelig meget an på, hvordan fodringen er, men det vil faktisk komme fra det protein, som mikroberne opbygger via det her blandt andet kvælstof og energi i vommen. Så det, at vi har en optimal proteinsyntese i vommen, det gør altså også, at vi får mange flere aminosyre tilført til vores ko. Så det er altså ikke alt, vi kan få igennem foder, og en rigtig stor andel kommer også via de her mikrober.
Yes. Hvor kan de her PBV-bidrag så komme fra? Jamen, de kan komme fra fodret, eller også kan de komme fra den her N-recirkulering. Vi prøver lige at springe ind i koen og kigge på koens proteinomsætning sådan helt grundlæggende. Hvis vi snakker proteiner, for lige at få det slået på fast, så er proteinerne jo de her komplekse strukturer, som sidder i sådan en form for et komplekst netværk, som er lange kæder af aminosyre foldet på alle mulige forskellige måder, og det er det, der giver de her forskellige proteiner. Aminosyrene, det er jo så de her små, her er det så betegnet som, eller vist som sådan små bolde, men små strukturer, som proteinerne er opbygget af. De her aminosyre, de kan altså så igennem nogle processer, blandt andet via ammoniak, nedbrydes til kvælstof, som vi så også i flæng kan kalde N eller nitrogen. Det er sådan, kært barn har mange navne. Så kigger vi lidt på spytkirtlen herude til højre. Vi har leveren også til højre og nyrerne her. Så det er ligesom det, man kan sige af de forskellige organer, vi vil kigge på lige i den her proteins omsætningssammenhæng. Så er det i denne her ende, at tingene kommer ind, vores råprotein fra foder, og det er i den anden ende, at vi ligesom kan sige, at det er det, som vi får tilført videre til tarmen, og det vil sige, at det er jo rent faktisk her en stor del af optaget, også koen kan også optage, der kan ske nogle omsætninger via vommen, men en rigtig stor del af vores aminosyre og andre næringsstoffer, de bliver jo optaget i tyndtarmen, så det er det, der kommer ud i den her ende, der ligesom er det. Så springer vi ud i nogle af alle de her små firkanter, der er inde i, som ligesom prøver at vise, hvilken vej at protein kan komme rundt i det her system inde i en ko. Hvis vi koncentrerer os om de røde først, så har vi noget råprotein fra foder. Det er det, der står på indlægssedlen. Når man får en blanding, så står der, hvor meget råprotein der er i den her blanding. Det her råprotein, det kan enten være tilført som det, vi kalder aminosyreprotein eller saltprotein, er der også nogen, der kalder det. Og så er der også noget kvælstof, det kommer vi lige ind på senere. Det her, det er kilden til AT. Det, der sker med det her protein, der bliver optaget og ryger ned i vommen, det er, at noget af det, det vil kunne gå unedbrudt igennem hele vommen. Og det er især nogle af vores beskyttede proteiner. Det kan være nogle af de her, for eksempel X-Pro, hvor man har beskyttet en større del af proteinet, eller vombeskyttet aminosyre og så fremdeles, det vil gå unedbrudt igennem. Der er også en del af det, som egentlig potentielt kunne nedbrydes, der også kan risikere at gå unedbrudt igennem. Og der er altså noget som passagehastighed faktisk et rigtig vigtigt element. Nu hurtigere passagehastighed, der er igennem vommen, det vil sige dyr, der spiser en hel masse, det sætter passagehastigheden i vommen op. Når der kommer meget ind, så skal der også meget videre. Det vil kunne øge andelen af det her unedbrudte protein, der når igennem vommen og kommer direkte til tarmen. Og det er blandt andet det, der gør, at højt foderindtag kontra lavt foderindtag vil ændre på det AAT, der egentlig er i foderplanen, hvis der er nogen, der har siddet og rodet med det. Udover det, så vil der være en del af det her protein, som bliver indtaget, som vil nedbrydes i vommen af de her forskellige mikrober. Og de går simpelthen i gang med at nedbryde til peptider og til frie aminosyre. De her peptider og frie aminosyre, de kan så igen indgå i den her mikrobielle proteinsyntese, altså i opbygningen af proteiner i mikroberne. I bakterierne, og de her bakterier, de bliver så udvasket til tarmen og vil være tilgængelige til optagelse som aminosyreprotein. Så det er sådan set, at koen spiser egentlig bakterier for en stor del, og som I så, er det faktisk en ret stor andel omkring de her 60% af koens protein optag, der kommer fra den vej. Hvis vi springer lidt videre, og så springer over i de gule, som vi kan kalde vores kvælstofvej rundt i systemet, så råprotein fra foder, det kan også være en kvælstofkilde, altså hvor det allerede er på den form, og der kommer vi ind på nogle af de produkter senere, som især ligger lige for eksempel urea.
Men det er altså de her rene kvælstofkilder, der også kan komme med ind fra foderet. De vil indgå, som I ser, igennem ammoniak, bliver det omdannet til, og så vil de komme ned og kunne blive bygget ind i de her mikrobers mikrobielle protein, og altså faktisk kan vi ud af en kvælstofkilde få noget AAT, noget sandt protein. Der sker også det, at en del af det, fordi det her det er nogle meget flygtige ting, de kan absorberes over vomvæggen, og de går så til blod og derfra til leveren. Og herinde i leveren ved ammoniakken, som det så er, den her NH3, den kan blive omdannet til urea. Og urea kan så videre gå via blodet, kan det blive udskilt igen via spytkirtlen og komme tilbage op som et form for indtag i koens, det den så optager, som så igen indgår i kvælstofpuljen, den synker sit spyt, og det render ned i vommen, og derved, og det er derfor, man kalder det en N-recirkulering, og det er fordi, man ligesom, det går ud af vommen via leveren, bliver til urea, spyt, og så bliver det ligesom sunken ned i vommen igen. Men en del af det vil også blive udskilt til nyrerne og udskilt i urin og blandt andet også i mælken, og det er der, hvor vi ser den her urea, hvad hedder det, i mælk. Yes. Og så synes jeg, yes. Det, der ligesom er rigtig vigtigt ved det her protein eller PBV, det er den her balance. Og nu har jeg lige prøvet at skitsere den lidt igen. Vi har vores proteinkilde, som, eller hvis vi sådan ligesom ser på den her balance, der er, så er den første, det var, jeg kan ikke lige komme, hvorfor jeg ikke kom fremad. Sådan der, yes. Vi er i den første kvadrant her, hvor vi har balancen. Det vil sige, at her har vi den mest optimale proteinsyntese. Og det vil sige, at det er her, at alle vores mikrober fungerer, både med hensyn til at kunne nedbryde de cellestoffer, der, eller cellevækststoffer, der kommer ind, men også for at få den størst mulige inkorporering af protein, ligesom i deres kroppe. Man kan sige, at der kommer flere af dem, og det vil sige, at vi får et større AAT-bidrag til vores ko, sandt protein til koen. Hvis vi så rykker lidt videre, så har vi her en situation, i vommen, hvor vi ikke har så meget kvælstof eller protein af en eller anden observans tilgængelig. Til gengæld er der masser af energi i form af forskellige kulhydratkilder. Det kan være glukose, det kan være NDF, nedbrydning af NDF og så fremdeles, men der er en del mere tilgængelig energi. Det der så sker, det er, at mikrobernes proteinsyntese den falder drastisk. Og de vil egentlig bare bruge det energi, der er, til ligesom at opretholde sig selv i det status quo, de nu har. Så det er ikke en ønskværdig situation. Ligeledes så har vi her en underforsyning af energi. Og det vil sige, at der er egentlig protein nok tilgængeligt. Vi kan hælde en masse proteiner ned. Men vores energi er ikke til stede, så mikroberne fungerer igen ikke optimalt. De nedsætter simpelthen deres proteinsyntese. De fordøjer ikke de cellevægge, der er så godt, og vi får ikke så meget mikrobiel protein og sandt protein til koen. De vil igen prøve bare at opretholde deres funktioner, som de nu er, med det energi, der er til rådighed. Og så er der en masse overskud af protein, og det bliver simpelthen udskilt som ammoniak, eller det ligger som ammoniak. Og så indgår det jo igen i den her kvælstofrecirkulering, som vi så før, at når vi har ammoniak, så bliver det overført til over vomvæggen til blodet, til leveren, der omdanner det til urin, og så cykler det simpelthen rundt i systemet, bliver så ført tilbage via spyt, en stor del af det, men omkring 25% render faktisk i urin og i mælk, og det vil sige, at vi har et rigtig stort spild af vores protein i denne her. Og det er også det, vi ser, når vi ser den her stigning i mælkeurea. Yes. Det var simpelthen lidt om koens proteinstofskifte. Og så vil jeg lige hoppe lidt ud i, hvad det så egentlig er, det her urea. Hvis vi kigger på urea, så er det faktisk et produkt, som vi alle sammen danner i nedbrydningen af proteiner hver dag i vores kvælstofskifte. Det udskilles nemlig opløst i form med urinen, og derfor så kalder man det også det gamle navn urinstof, urea eller urinstof. Tidligere så udvandt man faktisk det her urea fra dyreurin, men i dag der fremstilles det altså syntetisk. Men
Egentlig er det noget, man sagtens skal udskille sig fra tis, for at sige det som det er. Hvis vi lige kigger igen på den her proteinkæde her, så havde vi her først helt til venstre vores proteinkæder, og det bliver så nedbrudt til aminosyre, som igen kan nedbrydes til ammoniak, som er den her lille med lidt rødt i midten, og som igen kan blive til kvælstof. Det bliver så inkorporeret i det her urea, som vi så før i leveren, og så er det så faktisk, at vommikroberne de er så snedige, at de kan tage det her urea og bygge aminosyre og mikrobielt protein ud af det. Så det er der, hvor vi har den her. Det er lige sådan en lille brush up på det. Urea det er en rigtig god kvælstofkilde til vores mikrober. Og det vil sige, at det er faktisk en rigtig billig måde at få den her proteinbalance til at gå op i form af, at vi kan få tilført noget mere protein, hvis det er, at vi mangler det. Det, man dog skal være rigtig meget opmærksom på, det er, at når man fodrer det her urea, det er jo enormt flygtigt stof, så vil man have, hvis man ser på de her, der er to pile her med to fodringer, hvor køerne så springer til og spiser noget foder, så vil vores kvælstof i vommen ret hurtigt stige op til et niveau, som egentlig er langt højere end det, mikroberne har brug for. Men det vil også ret hurtigt gå ned og bakke igen, så vi faktisk kommer, det bliver simpelthen optaget. Noget af det går ind i recirkuleringen, men der er et stort spild, og det vil sige, at vi faktisk får et underskud af kvælstof i vores vom i lange perioder af det her døgn. Så springer køerne til fodringen igen her på anden, og der kommer en stigning i kvælstof i vommen igen. Men igen, det falder ret hurtigt igen. Så det man skal være opmærksom på, og nu har jeg lige tegnet det ind her, det er, at hver gang vi kommer op i de her bobler, der går over, hvad der egentlig er behov for i vommen, jamen så farer det ind i den her recirkulering. Hvor noget af det selvfølgelig kommer tilbage og bliver tilgængeligt for mikroberne igen, men en del altså også bliver udskilt i urin og mælk. Så det man kan sige, det er, at når man fodrer på den her måde, så vil man have perioder, hvor det er, hvor man ligger alt for højt, og det vil sige, at man har et overskud at blive udskilt, men man har altså også perioder, hvor det ligger alt for lavt, hvor man ikke har mikrober, der fungerer optimalt. Og det vil sige, at man faktisk godt på papiret kan have en PBV-balance, der stemmer fuldstændig, som den skal. Men i praksis vil man faktisk ligge for højt og for lavt i store perioder af døgnet. Så det skal man lige være opmærksom på, når man fodrer med urea, men derudover så er det en rigtig god PBV-kilde og en billig måde at komme til noget protein, som, eller noget N, som det jo så hedder, som mikroberne kan bruge til at lave protein af. Det var nok for mig lige i den her omgang, og så vil Janni komme med noget beskyttet urea, som kan nogle andre ting. Yes. Når vi hopper ud i det. Beskyttet urea, det er også kaldet slow release urea. Og lidt som det navn det indikerer, jamen så er det urea, som frigives langsomt i vommen. Og det vil sige, at vi får noget kvælstof tilgængeligt over længere tid, og dermed kan vi også bedre udnytte den urea, vi så får tilført. Og som Birgitte hun lige sagde også, ja, som også står i boksen her, jamen så skal man sige, giver vi almindelig foder urea, så frigives det med det samme. Og det vil sige, at vi har kun, skal man sige, den tilgængelig i kort tid. Hvis vi kigger lidt på, skal man sige, de produkter, som er på markedet, så er der, skal man sige, flere forskellige typer. Og mange af dem, de er i den her fedtcoated version, hvor man simpelthen har indkapslet urea i en fedtmembran. Og den her fedtmembran gør så, at skal man sige, frigivelsen af ureaen, den bliver forsinket. Når der først kommer hul på den her fedtmembran, så får man så også frigivet ureaen, skal man sige, relativt hurtigt derefter. Og derfor så skal man være opmærksom på, hvis man bruger en fedtcoated urea, at skal man sige, der skal være stadigvæk være kvælstof nok til rådighed, skal man sige, fra starten af. Og alt efter hvordan foderplanen den er sammenstrikket, så kan der faktisk godt være behov for, at man supplerer med noget, skal man sige, almindelig foderurea.
for at få, få, skal man sige, det jævnet ud over hele, skal man sige, døgnet, som Birgitte hun viste på figuren før. Så er der optigen versionen af den beskyttede urea. Og her er ureaen så indkapslet, skal man sige, i mindre portioner. Og ligner sådan en cookies her på billedet, og skal man sige meget illustrativt egentlig, at der har du de her små portioner af urea indkapslet i den her fedtmatrisk, som er kroppen så også eller bliver opfattet som lidt mere end som en biologisk cellemembran. Og ligesom skal man sige fedtcoatingen på den anden, så vil den her fedtmembran, cellemembran her også opløses over tid. Men skal man sige, der er ikke en kerne, man først skal helt ind til. De her små ureabobler vil, skal man sige, blive frigivet hurtigere, men også mere jævnt. Og dermed så får man en mere stabil tilførsel af kvælstof til vommen. Så hvis vi går ind og kigger på figuren, Birgitte brugte før, og lægger optigen ind her, så vil vi kunne se, at vi vil have et større kvælstof tilgængeligt i vommen. Og samtidig så vil vi så også kunne holde, skal man sige, kvælstoftilgængeligheden over den her minimums behov, som bakterierne de har. Yes. Og kigger vi så på, skal man sige, frigivelsesprofilen af den her kvælstof, så bliver, skal man sige, frigivelsen ved at bruge optigen meget lig den frigivelse af kvælstof, som man ser, hvis det var soja, man skulle hente den fra i stedet for. Og som I kan se helt over til venstre, så har I frigivelsen, hvis man anvender almindelig foderurea, som går lynhurtigt og skal man sige, er væk inden for de første par timer efter foderindtaget. Så fordelen ved at bruge de her beskyttede versioner, det er altså, at vi har den her fedtmembran, som opløses over tid, og derved får vi, skal man sige, stabiliseret vores kvælstofniveau i vommen. Vi opnår derved at få en bedre energiudnyttelse af fodret. Balancefiguren, som Birgitte hun viste før, kan vi holde mere konstant. Og vi har en konstant kvælstof tilgængelighed. Så vi får kvælstoffet tilgængeligt for bakterierne. Det gør, at vi kan øge produktionen af den mikrobielle protein. Og alt andet lige, så er det jo, skal man sige, der vi skal hente vores AAT. Og derfor får vi også den vej rundt mere energi og AAT til at få produceret noget mere mælk. Vi kigger lidt på, skal man sige, nogle enkle forsøg her, hvor man så har været inde og lave den her foderoptimering med optigenen. Så vil man kunne se, at hvis man tilfører optigenen, så kan man reducere behovet for planteproteinerne, skal man sige, med op til de her 23%, og regner man det om til sojaskrå, så er det faktisk en 21% reduktion, man kan lave i sin foderoptimering. Det giver plads til noget mere majs i det her tilfælde, plus 9,5% og nogle flere cellevægge her angivet med nogle flere, skal man sige, noget mere hø på 2,6%. Og hvis man går over og ser, hvad det betyder, skal man sige, i udbyttet, jamen så ser vi faktisk en lille stigning i mælkeydelsen, men skal man sige, overordnet set en konstant mælkeydelse, men en virkelig forbedret fodereffektivitet på plus 3%, og ikke mindst også en forbedret kvælstofeffektivitet, som her ligger på 4%. Så vi kan godt gå ind og, skal man sige, lave en billigere fodring i forhold til, skal man sige, med de sojapriser, som vi ligger på i øjeblikket, proteinpriser i det hele taget. Yes, Dorte. Ja, det tredje indlæg her under temaet om PPV, det handler om de muligheder, der er for at udnytte det PPV, som vi har i græs,
og det handler om mulighederne for at tilføre ekstra PPV til rationen ved hjælp af hjemmeavle. Ved hjælp af hjemmeavlefoder, som for eksempel hestebønder. Vi vender lige lidt tilbage til teorien, som lidt forenklet går på, at vi jo har noget ammoniak i vommen, der skal balancere med en mængde af blandt andet sukker og stivelse, for at vi kan udnytte ammoniakken til syntese af mikrobiel protein. Og hvis det skal lykkes det her, så har både Janne og Birgitte været inde på, at så er det vigtigt, at de her ting det sker på samme tid. Så kommer der jo nogle forskellige fodermidler i spil i den virkelige verden, og hvis vi skal prøve sådan lige at kigge lidt på, hvad er det, hvem kommer med PPV, hvem suger, kan man sige, af det her kvælstof, så arrangerer fodermidlerne lidt forskelligt. I kan se over i den venstre side, der har vi de typiske fodermidler, der kommer med meget PPV. Det kan være græsintillage, det kan være sojaskår og raps, og i den hjemmeavlede del af tilskudsfoder kunne det være for hestebønder. Omvendt så har vi nogle fodermidler, der har negativ PPV, altså det vil sige, at de har overskud af sukker og stivelse og underskud af ammonium. Det kunne så være i grovfoderafdelingen, der er det majsintillage, roer, og på tilskudsfodersiden rugbrød og korn, og på den hjemmeavlede side typisk jo korn. Så kan man sige, at det her med, at næringsstofferne skal være der på samme tid, det er jo i bare rigtig meget nemmere sagt end gjort. Og hvis man kigger lidt på denne her figur, så vil jeg egentlig bare prøve at illustrere igen et eksempel på det, der sker helt kort i forhold til fodertid. Hvis vi kigger i venstre side, så har I en ko. Ko A hedder hun. Det er begge de to figurer der, der viser den samme ko. Og på den nederste figur, der har man ammoniumkoncentrationen i vomvæsken målt op ad y-aksen, og så har man tiden ud af x-aksen. Og det man kan se, det er jo, at når koen hun bliver fodret der kl. 6, så får hun en ration, og efter at hun har optaget noget af det, så stiger ammoniumkoncentrationen i vomvæsken. Figuren ovenover viser, hvad der sker med urea i mælk og blod. Det vil jeg ikke komme nærmere ind på, men det, der egentlig er interessant her, det er, at relativt kort tid efter, altså inden for et par timer, der falder ammoniumkoncentrationen i vomvæsken igen. Og man kan sige, at den her bølge, det er jo ligesom de let fordøjelige fodermidler med høj proteinindhold, der bliver omsat der. Og når det er sket, så falder ammoniakkoncentrationen i vommen ned til et lavere niveau, hvor man så har en frigivelse fra de noget tungere og fordøjelige fodermidler, altså typisk grovfoder som majs og græs. Og det, der er vigtigt, kan man sige, det er ligesom det her tidsmæssige aspekt. På den her figur, der æder koen kun én gang om dagen. Hvis det er som i virkeligheden, så vil der være flere foderoptagelsesperioder i løbet af en dag, og det udjævner jo selvfølgelig nogle af de her variationer, der er inden for døgn. Men det er klart, at hvis man fodrer med en majsintillage for eksempel som eneste grovfoder, så har det her langsomomsættelige foder grundlæggende en negativ PPV-værdi og har behov for, at der hele tiden er en tilførsel af ekstra protein. Det betyder noget for, hvordan man skal udnytte græsintillage for eksempel. Og det er egentlig det, jeg prøver at vise med denne her figur. På figuren der kan man se et gennemsnitligt indhold af råprotein i 1., 2., 3., 4. og 5. slet, når man kigger på de her SIGGES opgørelse af grovfoderanalyser. Og tallene kommer fra opgørelser på kløvergræs. Og det man kan se er egentlig, at i første slet, der ligger man i gennemsnit med de her omkring 15,5% råprotein. Og i takt med stigende sletnummer, så har vi faktisk en større mængde råprotein i græsse. Ved siden af den her søjle, der viser råprotein i græs, der er der en søjle, der viser tørstofindholdet i græsset som gennemsnit. Og velvidende, at der er stor variation omkring det gennemsnit, så er det jo sådan, de første slet på året, de typisk er noget mere tørre, og derfor har et ensilerer anderledes end de seneste slet, som er mere fugtige.
konsekvensen af det her, det er, hvis vi kigger på PPV og AAT-indhold, så er det vist med de to, med de to kurver på figuren. Den øverste kurve, det er AAT-indholdet. Det ændrer sig ikke så meget, hvis vi måler det op per kilo tørstof, men det falder faktisk lidt hen over sæsonen. Og til gengæld, så er der altså en stor effekt af sletnummer på PPV. Og det er sådan, at hvis vi kigger på det første slet, så ligger de i gennemsnit med omkring 30 gram PPV, mens... Jeg skal lige tilbage igen her. Mens at PPV i de seneste lidt hopper helt op omkring 74% eller 74 gram per kilo tørstof. Så man kan sige, at de seneste lidt, de er faktisk kendetegnet ved at være, have et højere råproteinindhold. De er mere fugtige, og de har en større andel af råprotein på PPV-form. Så i rationer, hvor man fodrer med græs alene, kan man sige, så hvis man fodrer op et slet ad gangen, så vil man opleve, at man i det første slet ligger med 30 gram PPV, i det sidste slet ligger med 74 gram PPV. Det betyder, at man skal arrangere sig forskelligt med hensyn til tilskudsfoder i forhold til at opveje de her forskelle. Alternativet er egentlig, at man prøver at kigge lidt på selve proteinkvaliteten i de enkelte slet og fordeler den inden for bedrift, sådan at man måske kunne kombinere, at man samtidig med, at man arbejdede med første slet, tog noget lidt mere fugtigt femte slet og på den måde kunne udnytte, at man fik et højere eller en udjævning af det her PPV. Hvis det er andre besætninger, hvor man for eksempel fået med majs, så har majsen jo grundlæggende et negativt PPV. Og der kan man sige, at for at udbalancere de her langsomt fordøjelige fodermidler med hensyn til PPV, så kan det være en rigtig god idé at kombinere majsen med nogle af de her seneslet, som har et højt PPV-indhold. Vi hopper videre til noget om, hvordan man kan skaffe sig ekstra PPV i rationer, der mangler. Og rationer, der mangler PPV, det er typisk rationer med mange roer eller meget korn. Kombineret med majs. Og der kan man jo kigge lidt på, hvad man ellers kan dyrke i forhold til at udligne det her PPV-behov, der er. Og hestebønner og lupiner og ærter er jo et godt bud på nogle fodermidler, som stadigvæk har et højt stivelsesindhold, men som i forhold til korn jo i hvert fald har væsentligt mere protein. De ligger her vist med omkring 25-38%. Det der er med de her alternative afgrøder, specielt hestebønner og lupiner, det er jo sådan nogle nye afgrøder, og vi er jo ikke så vant til at arbejde med dem i fodringen, men der er egentlig de sidste 10 år blevet arbejdet relativt meget med i hvert fald hestebønner, og nogle af de resultater, dem kan I se på den figur her, det er nogle ret nye resultater, der er samlet i en rapport, som CES har udgivet i efteråret her 2020, og det man kan se, det er i de her figurer, nogle tal på, hvor meget råprotein kan man egentlig høste per kilo tørstof i hestebønner. Og på figuren til højre kan man se, hvor meget stivelse der er. Og det er altså et fodermiddel, som både har et højt stivelsesindhold og et højt proteinindhold. Og på den måde i sig selv har fodermiddel en mere balanceret protein, end hvis man bare kigger på korn alene. Og det gør det jo noget... giver et godt bidrag til at optimere på en hel ration. Så lige så snart vi siger hestebønner og lupiner, så er der rigtig mange, der tænker, det er så besværligt, og så skal man toast, og man skal alt muligt, og det bliver noget værre rod i den sidste ende. Og når vi snakker PPV, så skal I bare holde fast i, at det kræver jo ikke en hel masse, fordi PPV, der tager vi jo bare protein, som det er. Så når man vil fodre. Hvis man vælger at lave nogle hestebønner, eller noget lupin, eller nogle ærter, som man vil fodre op, så er det altså de her ubehandlede, eller bare de tørrede, eller noget, der er primper og intelleret, så er det de her modeller, man skal kigge på, når man skal vurdere på proteinværdien. I den her tabel, den ser lidt uoverskuelig ud, men der har jeg egentlig bare prøvet at vise, hvis I tager helt op for oven, råprotein, AAT og PPV, og NEL20, altså tabelværdierne for en tøjerskrå og en rapskrå øverst. Og så har jeg kigget lidt på de her hjemmeavlede alternativer, hvor man kan sige, at hestebønnen med 29% råprotein, har man en ubehandlet eller en krimpe version, så har vi altså PPV-værdier omkring 130 gram per kilo tørstof.
Og hvis man vil, begynder man på de her specielle forarbejdninger, så er det egentlig for at beholde protein på AT-form. Det har vi behandlet på et andet møde. Lupiner, ubehandlet tørret, ser ud, fordi de har et højere råproteinindhold, kan faktisk bidrage med helt op til 230 gram ppv per kilo tørstof. Og så har vi ærterne, de ligger med 25% råprotein og kommer ikke med så meget, men trods alt et rimeligt ppv-bidrag på 86 gram per kilo tørstof. Hvis vi lige skal samle op på denne her del af det, så kan man sige, at det her med hjemmeavlet protein, der ligger helt sikkert nogle optimeringsmuligheder omkring at udnytte de forskellige grovfodermidler, som er langsomt fordøjelige, og prøve at kombinere deres PPV-indhold, så man kan minimere variationerne inden for døgn. Og derudover så kan man sige, at vi kan kombinere høj og lav PPV både inden for grovfoder og inden for tilskudsfoder, hvis vi vil have en højere proteinudnyttelse. Og en anden ting, det er så det her PPV-bidrag, det kan vi få i hjemmeavlefoder med for eksempel hestebønner, ærter og lupiner. Jamen, det var så det, vi havde med for den her gang, og det vil sige, at vi er nået til spørgerunden, hvis der er kommet noget ind på chatten. Og Janni, har du set noget på chatten? Nej, det må have været meget klart og tydeligt, fordi i dag har vi ingen spørgsmål på chatten. Hvis der er nogen, der kommer med nogle efterfølgende spørgsmål, så er de selvfølgelig altid velkommen til at skrive til en af os.